Snus, det er lige så dødt som at dabbe. Uden at... Jeg har taget snus i 4 år, og nu er jeg stoppet. Spild af tid og spild af penge. Prøv, hvis du sætter dig der. Jo. Det starter meget ud med, at jeg så mange af mine venner begynde at chatte. Så derfra så tænkte jeg, jamen hvorfor skal jeg ikke også gøre det? Yes. Jeg havde kæreste, der blev ved med at sige til mig, at jeg ikke skulle chatte. Jeg lyttede selvfølgelig ikke. Så jeg prioriterede snusen over min egen kæreste. Okay. Jeg kunne godt lide at tage i skolen. Man var sammen med sine venner, og man fik effekten sammen. Senere hen, så begyndte jeg bare at chatte for at chatte. Fordi min krop sagde til mig, at jeg skulle chatte. Nogle gange, når jeg var sammen med min familie, kunne jeg lige finde på at løbe ud på toilettet og lige tage en snus. Blive 10 minutter, og så bare lige smide den ud og tage ud igen. Det værste ved snus, det var nok. Jeg kunne begynde at tage det, og så kunne jeg slet ikke mærke noget. Så kunne jeg blive rigtig irriteret og blive rigtig sur uden grund, fordi at jeg bare gerne vil have mere. For at jeg bare kunne mærke den effekt, jeg var nødt til at tage 4 snus på en gang. Det var meget sådan, som om jeg var en helt anden person, når jeg havde i mig. Men at snusen var en ven, at jeg lige hurtigt kunne tage frem, og så kunne jeg gå tilbage til de andre. Jeg har været igennem det her. Hvis man skal stoppe, så skal man stoppe. Du skal ikke skære noget på det. Du skal stoppe direkte.